Det var mit første efterskoleår. Jeg var 16 og lige startede det her nye sted med alle de her nye mennesker, og alting var mega skræmmende. Og vi var i Aarhus Teater og se et eller andet stykke, jeg ikke kan huske, hvad var. Og efter første akt, så står vi i foyeren, og jeg kan meget tydeligt huske det. Jeg kan sådan meget tydeligt visualisere det for mig, at jeg begynder at få det meget dårligt, og tænke meget over, hvordan jeg ser ud, og hvordan jeg agerer, og der er noget inde i mig, som føles anderledes. En følelse, som jeg nok har haft før, men jeg har ikke rigtig tænkt over, hvad er det her? Og jeg tager så fat i en af mine gode nye venner, og siger, kan vi ikke lige gå en tur? Jeg har lige brug for noget frisk luft. Og vi ender så med at sætte os bag en mur lige foran Aarhus Teater og ryge en hel masse smøger og sidde der og snakke. Og jeg prøver lige så stille at forklare ham, at der er noget, der føles forkert. Og så får jeg ud af det blå sådan meget hurtigt sagt, jeg tror ikke, jeg er en pige. Det var første gang, at jeg havde en oplevelse af dysfori. Og første gang, at jeg tænkte, fuck, jeg er non-binær. Men det hele er vist gået okay, tror jeg. Jeg synes, det går meget godt nu. Hvad betyder det for dig at være non-binær? For mig betyder det, at jeg er den, jeg er. Jeg udtrykker det, jeg har lyst til at udtrykke. Jeg er ikke en mand, jeg er ikke en kvinde. Jeg føler ikke tilhørsforhold til en af de to køn, eller til de normer, der bliver pålagt dem. Jeg skaber min egen plads i verden. Altså jeg har en enormt stor sådan, frihed til at kan gøre, hvad jeg vil. Eller sådan være, hvad jeg vil, og sådan udtrykke mig, som jeg gerne vil. Fordi sådan, jeg passer ikke ind i nogen kasse alligevel. Og så kan jeg lige så godt bare gøre alt. For mig betyder det at være non-binær, at jeg har al frihed i verden til at være mig selv. Jeg føler, at jeg kan eksistere for mig selv, frigjort fra sådan en opskrift eller et sæt af normer på, hvordan man skal se ud eller opføre sig. For mig så betyder det, at jeg kan være mig selv. Altså det er jo nok det vigtigste, alt i alt. Jeg kan bare få lov til at gøre, ligesom jeg vil, og jeg kan få lov til at nogle gange være på en måde, og nogle gange være på en anden måde, i forhold til, hvordan jeg ser ud, men også i forhold til, hvordan jeg er. Så nu kan jeg bare gøre, hvad jeg har lyst til. Altså, jeg kan både være maskulin og feminin samtidig, eller den ene dag, altså jeg er maskulin, den anden dag jeg er feminin. Der er ikke nogen samfundskasser, som jeg skal presses ned i, og det er det, jeg elsker ved at være non-binær. At jeg kan få lov at være 100% mit autentiske jeg. Der er en fred i friheden. Ja, lige præcis. Hej, jeg hedder Cecil. Jeg er 19 år gammel, og jeg bruger de-dem-pronomener. Jeg er transkønnet og non-binær. Jeg har været ude i 2 år snart. Startet med lige så stille og sådan integrere det i min vennegruppe ved at skifte til de hun-pronomener først, og så blevet mere opmærksom på, at jeg nok egentlig gerne vil bruge de-dem-pronomener. Det at være non-binær, det betyder, at du ikke identificerer dig med de binære køn, altså mand og kvinde. En non-binær person kan se ud som en binær kvinde, eller se ud som en binær mand, og stadig være non-binær. Fordi det hele handler om, hvad jeg føler, eller hvad du føler, eller hvad dit barn føler. Det er en en-til-en sag med, hvordan man oplever sit køn. Og den her åbne kønsforståelse gør, at vi som non-binære kan finde vores mest autentiske selv ved at udforske de her binære kønsroller på kryds og tværs, på alle mulige måder. Jeg har fået spørgsmål så var der nogen, der kom til mig og sagde, okay, nu, du siger jo, du hverken føler dig som mand eller som kvinde. Vil det så sige, du ingenting? Og så sagde jeg, jeg kan jo ikke tale for alle non-binæres vegne, men jeg føler faktisk, at jeg jo bare egentlig er alting.
Jeg ved ikke, om I kan kende følelsen af sådan, jeg tror efterhånden, når jeg introducerer mig med pronomener, man kan høre på mig, hvor mange gange jeg har sagt det, og har sådan den samme tale, jeg lige af. Sådan, jeg bruger de dem pronomener, jeg forstår godt, det er nyt for jer, jeg bliver ikke sur, hvis man fucker op, man kan læse noget om det på LGBT Danmarks hjemmeside. Så hvis der er nogen, hvis man nu møder en non-binær person, og kan mærke, at de måske virker lidt frustreret eller lidt trætte over at skulle sidde og forklare deres identitet, så kommer de virkelig ikke fra et ondt sted. Jeg tror bare, det er vigtigt at forstå, at vi skal sådan stå til ansvar for vores identitet hver dag. Altså jeg synes godt, det kan være svært det der med hele tiden at ligesom skal rette andre, sådan hvis de miskønner en og sådan noget. Sådan jeg har svært ved at føle, at jeg har ret til at sådan sige til en fremmed eller whatever, at sådan det er de dem pronomener, bla bla. Det kan fandme også være virkelig hårdt at skulle føle, at man hele tiden skal forsvare, hvem man er. Fordi man hele tiden skal ligesom sige, det er faktisk de dem, og det tager bare meget energi. Der er den her meget store sådan besættelse af det at fejlkønne nogen. Det at sige pronomener forkert. Det fylder rigtig, rigtig meget for rigtig mange, når de møder en non-binær person. Og de fleste af os har prøvet at blive fejlkønnet tusindvis af gange, og kan sagtens trække på skuldrene af det, når det sker en gang imellem. Det, der betyder allermest, det er, når man retter nogen, og de hører det. Og altså det, der betyder allermest, det er, at man kan se, at der er en indsats for at sige det rigtige. Jeg kan godt mærke, at jo mere jeg forklarede dem omkring mig, hvor meget det betød for mig, jo mere satte de sig selv ind i det. Og var sådan, okay, vi ved ikke, hvad det her det er. Men det betyder meget for Frej. Så nu sætter vi os ned og prøver at finde ud af det. Og prøver at lære pronomer og bruge det. Der var mange, der ligesom ikke nogensinde havde omtalt andre som de dem. Så det var også noget, de skulle lære. Og det er det jo også generelt for folk, at det er jo en anden måde at tale på, end vi er vant til. Jeg har en mormor, der er 93 år gammel. Og hun var sådan, jeg forstår det ikke rigtigt. Men så længe du er glad, så er det sådan set det vigtigste. Ja. Tænk på nu, hvor vi sidder og snakker om det, at sådan, de her ting er vildt svære, hvis ikke man har et queer-miljø. Altså hvis ikke man har mennesker omkring sig, sådan, da jeg måske ikke havde så meget sådan queer-miljø, men måske lidt mere sådan, homonormativt miljø omkring mig, som ikke var så åben sådan, i forhold til sådan, køn, men mere åben i forhold til sådan, seksualitet. Der var det stadigvæk et svært sted at være sådan, non-binær. Så sådan at være omkring, altså sådan, det med, at det er også sådan, man skal også lige finde de rigtige mennesker at kunne gøre det her omkring, for det er virkelig ikke tilgængeligt for alle. Da jeg så endelig var 18 og gammel nok til at komme ud i det aarhusianske byliv, der tog jeg på G-bar og mødte nogle helt fantastiske folk i en helt fantastisk forening, der hedder LGBT plus Slænget. Og de tog mig ind og viste mig al den her kærlighed og al den her accept, og gjorde det bare virkelig nemt og dejligt at kunne være sig selv. G-bar er nok det sted, som jeg er kommet mest, når jeg har skulle sådan i byen i Aarhus. Men grunden til, at vi vælger at tage på G-bar, er jo selvfølgelig på grund af den mangfoldighed, der er der. Og det her fællesskab, som vi meget, meget hurtigt får formet, synes jeg, det er et virkelig inklusivt sted, som gør, at der bare er plads til dem, der skal være plads til. Det vigtige ved queer spaces er, at vi finder det her fællesskab og den her fælles accept. Vi har alle sammen kommet fra nogle forskellige steder, og vi er alle sammen meget forskellige mennesker, men vi har den her sådan fælles kærlighed for kærlighed, kan man sige. Noget vi alle sammen kan genkende til, virkelig afgørende at have et netværk, hvor man bliver set for sit autentiske selv. Så er det lidt nemmere at rumme, for eksempel som jeg, at være til et møde på kommunen i dag, og lige finde sig i, at der blev sagt hunden mange gange, og ikke helt sådan lige have styrken til den dag og rette dem i det. Det er pludselig meget nemmere at være i, og meget nemmere at rumme, når man ved, at man har mennesker i sit liv, som ser en for sit autentiske selv. Jeg har i forbindelse med den her dokumentar valgt at komme ud til min mor, og det var alligevel en meget stor oplevelse. Altså jeg har jo været ude til mine venner i 2 år nu, og skiftet navn på Instagram og andre steder, folk ikke har kunne set, været meget åben omkring mine pronomener, og at det er, at jeg er non-binær,
til andre folk. Og så tænkte jeg, at nu er det fandme nu. At nu blev jeg nødt til at komme ud til min mor. Og det var en virkelig dejlig oplevelse. Vi valgte at sætte os på en lille café sammen. Og jeg fortalte hende langsomt, at jeg var transkønnet og non-binær. Og at jeg ligesom brugte de-dem-pronomener og havde valgt at ændre navn til Cecil. Og hun var bare mega kærlig omkring det. Og virkelig god til at sådan assure mig i, at jeg jo stadig var hendes barn. Og det gjorde, altså, at det ikke ville ændre noget i vores forhold til hinanden. Og den oplevelse har betydet så meget for mig. Og også gjort det meget nemmere at lave det her projekt. At vide, at hun er der, og hun støtter mig. Og det betyder bare så meget. Altså, det er sådan helt næsten umuligt at forklare, hvor meget accepten fra ens forældre betyder. Og hvor meget kærlighed man føler, når man hører, men du er jo stadig mit barn. Der er ikke noget, der ændrer sig. Jeg var virkelig nervøs for at komme ud til hende. Fordi at det kan være meget svært at forstå, det at være non-binær. Og hun var der bare. Hun gjorde bare alt det, hun skulle. Og det var bare det bedste oplevelse nogensinde. Altså, mit bedste råd til pårørende, hvis man møder en eller ens nære springer ud som non-binær, der er mit allerbedste råd, hvis du bliver rettet i nogens pronomener, så sig tak, i stedet for undskyld. Det er det allerbedste råd, jeg kan give til nogen. Det er så validerende, at man ikke sådan skal trøste nogen for at have begået en fejl, men bare bliver mødt med taknemmelighed over, at man lige hjælper dem med at lære det. Det handler om at tage folk ind, vise omsorg, og så bare lytte til dem, være åben. Så hvis du er så heldig, dig der ser med, at der er en af dine pårørende, dit barn, din ven, en eller anden, der er i dit liv, vælger at komme ud til dig, så lyt, accepter dem, også selvom at du måske ikke forstår det, fordi de forstår, hvem de er, og de har gået igennem en meget lang proces om at finde ud af, hvem de selv er. Så selvfølgelig er det svært for dig, når du lige nu får det at vide, så er det meget at gabe over. Men hvis du prøver, og hvis du virkelig giver en indsats for det, så er jeg sikker på, at det kommer til at betyde hele verden for din pårørende, dit barn eller din ven. Fordi det betyder så meget, når folk accepterer en for dem, man er. Du har et eneste arbejde, og det elsker personen, som den er. Og ikke andet end det. Det er måske ikke et konkret råd, men noget, som i hvert fald for mig har været vigtigt i snakken med de pårørende, er netop det der med at have en forståelse, selvom du ikke nødvendigvis forstår, hvad det vil sige at være non-binær helt præcist, eller hvordan det er omkring alt det her med sådan queer og queer-miljøet, så have sådan compassion for det menneske, du sidder overfor. Det er stadigvæk det menneske, som du har brugt meget tid med og lært at kende. Det er bare en ekstra del af dem, som du lærer at kende nu, men de er stadigvæk bare et menneske, og det er stadigvæk bare altså sådan, den der følelsen i det, have det med, og ikke fortabe dig helt vildt i, at det er vildt besværligt, og få den anden til at føle sig som et besværligt person. Så prøv at huske, at den person, der stiller sig op foran dig og indviger dig i sin identitet, har rigtig meget på spil. Og det er noget, de gør, fordi det betyder noget for dem. Og de er bevidste om, at det er besværligt for dig. Og de vælger at gøre det alligevel, fordi det betyder noget for dem. Prøv at have compassion og forståelse for det. Hvis du ikke kender nogen, der er non-binær, møder en, der er non-binær for første gang, så gå hjem og google det. Gå på YouTube, find en film med en non-binær, find en god dokumentar. Og når folk accepterer det, og folk de prøver at forstå det, så føler man sig set. Og det er den bedste ting, og det er den bedste følelse i verden, at føle sig set. Er det okay? Ja, mega godt! It is so hot. You ate that. I ate that. Du spiste det. Du spiste det. Du spiste og efterlod ingen krummer.
Det er den 9. juni lige nu. Klokken den er 2:30 om natten, og jeg sidder i gang med at finpudse min dokumentar til premieren, som er om 2 uger. Det er crazy. Det har projekt er groet enormt meget, siden jeg startede på det for et halvt år siden. Og jeg føler, at imens jeg sidder her og redigerer, så kommer jeg til at reflektere rigtig meget. Og jeg føler ligesom, at den her dokumentar mangler en form for konklusion og en form for opsummering. Og jeg synes, en rigtig god måde at gøre det på, er at svare på det spørgsmål, jeg har stillet. Og det er, hvad betyder det at være non-binær? Og ærligt, så det er et virkelig fucking svært spørgsmål at svare på. For der er ikke 2 non-binære mennesker, der er ens. Men jeg tror sgu, de alle sammen vil give mig ret, hvis jeg siger, at svaret på spørgsmålet, det er frihed. Hvad betyder det at være non-binær? Ultimativ frihed. Frihed over, hvordan du ser ud. Frihed over, hvordan du opfører dig. Frihed over, hvad du hedder, og hvad folk kalder dig. Og det synes jeg, det er fucking smukt. Og det gør mig stolt over at være non-binær. Jeg håber, at mit projekt har hjulpet bare en person med at få en bedre forståelse af, hvad det betyder at være non-binær. Det gør jeg virkelig.